Hej med dig. Jeg tænker lige, vi er blevet gjort opmærksom på sæsonen, der starter med lus. Og lus er lidt en ting, der stadigvæk er tabubelagt, hvilket jeg tænker, vi skulle have lavet en video om. Vi har været lidt i alliance med vores forhandler, fordi vi faktisk normalvis ikke plejer at have en luseshampoo eller bekæmpelse eller lignende. Det hele sker faktisk lidt i, at jeg snakker med en veninde af min, som nævner, at nu er det ved at være tid og lus og bla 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 bla. Og så siger jeg, hvor køber du det hen? Jamen det gør hun dernede på apoteket, men hun føler nu et eller andet sted, det aldrig rigtig virker. Så siger jeg, jamen altså du kan jo købe det hos frisøren. Det vil være mest nærliggende, også hvis man i øvrigt har hovedbundsproblemer. Så er det altid hos frisøren, man skal spørge til råds, fordi vi er trods alt eksperter. Og har mange år på banen i forhold til det, der hedder hår, hovedbund og hud. Så jeg tænkte, det må jeg skulle gøre noget ved, fordi det er alligevel et marked, der er enormt stort og enormt træls at et eller andet sted komme til livs. Så vi har simpelthen valgt ikke at få fat i, der er noget, der hedder kids, men nærmere dem måske fra, hvad kan jeg sige, 9 års alderen eller 8 års alderen, hvor ting begynder at blive sådan lidt pinligt, og så vil det ikke være fedt at stå over til idræt i badet og tage sådan en kids shampoo frem for hverken hende eller ham. Men der har vi så fået at vide fra vores forhandlere, at de har altså en ungdomsserie, en teenage-serie, de har lavet, sådan det matcher lidt alders tilsvarende. For også lidt at gøre det nice nok, at gemme det lidt, at det ikke er sådan noget luseværk. Så vi har fået det hjem, der hedder Swag. Swag, det er simpelthen lavet, jeg kan faktisk, det er lavet lidt til teenager, lavet lidt i sådan en sej udgave, hvor det faktisk på sin vis hen ad vejen faktisk er lusehæmmende, så lusen ikke bider fat i håret til ham og hende. Der er kommet en nyere duft i, og den er selvfølgelig med aloe vera, og så er den uden konserveringsmidler. Det er nok noget, jeg tænker, mange forældre i og for sig også går op i. Så på baggrund af det har vi taget hele Swag-serien hjem, der er lusehæmmende, og vi har også en lusse shampoo, det vil sige en den står, det var den vi havde fat i faktisk lige her, det er selve behandlingsdelen. Eller hvis du ikke har lus, og man gerne vil bekæmpe det til din dreng eller pige, sådan lidt på forskud, så findes shampooen her, der i forvejen er lusehæmmende. Vanvittig god. Sviger heller ikke i øjnene, og der er ingen ballade i alt det der. Og det samme med en spray til at spraye i. Mange har svært ved at komme lus til livs, og det kan jeg jo også godt forstå og forklare, hvorfor at de så vælger at komme tilbage igen. Indgangsmetoden i at fjerne lus, det er jo lidt halvdelen af det, det er når man har en tættekam. Og det benytter man så lidt af, at man ikke bare over en gang, og så vasker vi det, og så er det væk. Nej. Tværtimod, du skal have behandlingen i gang først, og når du har behandlingen i, hvis man så fremt har lus til ham eller hende, så putter man en pose over og lader det sidde. Det tilbyder vi også. Vi laver nogle fede kombo-løsninger til jer derude, familien, der lider lidt under den slags, eller kan risikere at komme der til. Så der lader du posen sidde på håret, og så lader du det indvirke, og bagefter så er det der det allervigtigste. Det er 50% af arbejdet, det er hvor man kæmmer de her lus væk. Og den skal kontinuerligt gøres jeg vil sige faktisk i 2 uger, hvor man dobbelttjekker håret lidt på daglig basis, og det er træls, hvis man ikke får gjort det til bunds, og derfor laver jeg den her video. På baggrund af at jeg også laver videoen, det er jo lidt, som min kære veninde sagde, at det er måske lidt pinligt at komme ned til frisøren og et eller andet sted vide, om mine børn ikke har lus. Men forhåbentlig er der også mange frisører, i hvert fald her hos os i Sikker Style, tager vi ikke afstand fra den slags. Vi vil netop rigtig gerne hjælpe med det, fordi vi har forstand på det, og vi vil rigtig gerne sørge for, at det er en god oplevelse, selvom man også har lus, eller man havde psoriasis eller skæld. Der er ikke nogen, der er forbudt i at komme her.
Så på baggrund af det, så laver vi lidt den her video for at fjerne det her tabu. Gå nu for guds skyld ned til din frisør, spørg om de her lusehæmmende, eller psoriasis, eller arp, eller hvad vi ellers nu har til børn. Alt, der har med hår hovedbund, det er altså frisøren, jeg synes, man primært bør spørge. Fordi nu har jeg været frisør i snart over 20 år. Og jeg rigtig mange gange har jeg haft snakken med kunder, og det er både med lusse-shampoo og hovedbunds-shampoo. Så drøner vi ned til lægen og hudlægen, som ikke har noget med på og grund i gåseøjne med hovedbunden at gøre. Og så bliver de jo selvfølgelig henstillet til apoteket med en eller anden shampoo, de skal bruge. Og de har ikke rigtig helt kendskab til det, og det er ikke engang sikkert, at de rigtig et eller andet sted ved, hvordan de skal benytte sig af den. Når du går til din frisør, så skal du have den gode service i og sig i, at du bliver rådet og vejledet i, og hvorfor din pH-værdi den skal være der, og hvorfor skal du bruge den så lang tid, og hvad sker der efter 14 dage og lignende. Og det samme gældende med lus. I må for guds skyld ikke blive væk fra jeres frisør. Spørg jeres lokal frisør, eller kom herned i Sikker Style. Vi laver en super fed tilbud på de her familiepakker, det vil jeg faktisk hellere kalde det, hvor vi har en hætte med, vi har en tættekam med, vi har en shampoo, vi har en remover, og så har vi en spray her med os. Vi laver et skide godt tilbud, billigt, til jer med mange unger i familien. Det er fandme til at føle på. Så er du interesseret i det, eller har du nogle spørgsmål, så lige skriv i kommentarfeltet hernede. Du må meget gerne synes godt om, og rigtig gerne dele den her video, så vi et eller andet sted får bredt det her budskab. Det er lidt synd, at folk de går og tænker, jeg har hovedbundsproblem. Jeg må hellere gå til lægen. Jeg tror mine børn har lus. Jeg må hellere drøne ned til apoteket og så et eller andet sted købe noget. Hvem ved, der ikke virker, men I bliver rådet og vejledet, og I får altså noget, der virkelig er sat fokus og drejet og vendt og sørget for. Lige det her, det får du ikke på apoteket. Du får det simpelthen ikke nogen steder. Swag. Det er det nye, og det er for din teenager, og de vil overhovedet ikke, de vil faktisk synes, og der er i øvrigt, se, der er hashtag swag på her. Det er super fedt. Vi skriver også lige hashtagget nedenunder, så I kan kigge på det. Så kan I nu have en fantastisk god dag, og så håber jeg, I kigger ned forbi Sikker Style, I ringe, I kan gå, I skriver i kommentarfeltet, hvis der er noget, I har spørgsmål til. Der er ingen dumme spørgsmål, så kan du have en rigtig god dag. Vi ses. Hej.